Hej og velkommen tilbage til FIFA 16 endnu en gang, eller FIFA 16 demoen. Jeg tænker, at vi skal prøve at lave noget mere af det her kære drafting noget. Jeg tænker, at vi prøver den her formation 5-2-1-2. Så ja, lad os prøve at tage den og se, hvad vi så får af sjove ting. Og vi får nogle spændende spillere. Her vil jeg se, de kaptajner, vi kan få. Åh, oh, nice! Det er lidt bedre niveau, end det var sidst, synes jeg. Benzema, Piqué, Costa. Hvem vil jeg helst tage? Benzema eller Costa. Vi tænker, vi tager Costa. Skal lige se, hvem skal være hans partner heroppe? Har vi nogle flere Chelsea-spillere? Aguero. Han så sindssygt fed ud tidligere, da jeg spillede i dag. Jeg tror bare, det var kameraet, der havde en meget uheldig vinkel, men han så vildt fed ud. Så jeg ved, han ligner Hulk. Nå, anyways. I hvert fald heroppe, de to tosser på hovedet heroppe. Cam, hvad kan vi få her? Har vi nogle Premier League-spillere? Stalin! Det bliver bare bedre og bedre, det her. Det bliver pissegod. Hold det. Lad os se, hvem vi får her. Fernandinho. Eller Henderson. Det bliver Fernandinho. Lad os se den anden se, hvem har vi her. Det var så lidt værre, kan man sige. Jeg tænker at tage noget spansk. Måske tage noget Gabi eller et eller andet. Fordi hvis man ser, vi kan trykke X, som jeg viste sidst. Eller firkanter vil det så være på en PlayStation-controller. Men der kan vi så se, hvad hedder det. Kemien her, som vi kan se Gabi. Han så vil have... Han vil ikke have skidegod kemi med hverken Fernandinho eller Sterling, men han vil ikke have nogenlunde med Costa op på toppen derop, fordi de begge to er spanier. Alternativt kunne man tage Allen, men man kan se, at den bliver også lidt... Næh. Den bliver 57-50 holdet, hvorimod her der vil blive 58-47, så den vil jeg faktisk hellere have. Fordi jeg er ikke... Altså, jo, kemi er vigtig, men... Så vigtigt er det sgu ikke. Nå, lad os prøve at se, hvem har vi mål med. Gå nu væk med Joe Hart, jeg gider ikke se mere på ham nu. Jeg tænker, vi tager ham sgu lige ved. Lad os se, hvad kan vi få ud på venstre wingback? Cliché, Felipe Luis, fører dem altid. Felipe Luis skider der samme bare, der er i begge vores længere, mener jeg snak. Lad os lige tjekke højre side, så. Nu er Spanien eller et eller andet, let's go der. Ivanovic, Abelet, Alves, det er så meget Alves, vi skal have. Det vil jeg skide på alt andet, vi skal have Alves. Og de er jo så god kemi, kan man sige, eller god, de er nogenlunde kemi, men det er så, fordi de spiller samme lige jo. Lad os tjekke centerback, hvad har vi her? Pepe. Ja, vi skal fandme i Pepe. Lad os tjekke over den venstre side. Hvad har vi her? Marquinhos. Mascherano, Mustafi, Piqué. Jeg siger heller meget til Marquinhos lige nu. Lad os se. Hvor vi skal tage her, der er det bedre. 82, 83, 82. Jeg tænker, vi tager sgu Piqué. Og lad os tjekke den sidste position herovre i centerbakken. Hvem har vi herovre i den anden side? Dante er det store over, så gør det sgu. De vil ikke være skide godt det derovre. Hvad har vi ellers? Mustafi? 84-90, så vil Dante være her bare for at søge. 84-90, det er samme. Osamendi? What? Hvor fanden er Osamendi? Nå, det er selvfølgelig et gammelt bælte der. Ja, et gammelt bælte, så det er derfor Osamendi, jeg kan sige det endnu. Jeg tænker, vi skal næsten have Osamendi, skal vi ikke? Vi tager Osamendi. Fandme jo. Jeg skal fylde bænken op, det gider jeg ikke selv, men det er magt, altså. Jeg kan lige lade se, om vi får noget spændende hernede. Hvorfor skal jeg have Caballero på mål? Jeg gider ikke have Caballero. Totti, nice. En lille brasiliansk centerback der. Jeg tænker, vi skal skifte ham ud med... Jeg tænker faktisk at smide Otamendi ud af holdet. Så smider vi Osamendi her over den sted, i stedet for John Terry. Hvilken John Terry? Så lad os se, hvad har vi ellers? En cam. Femi, nu har vi nogle cams herinde i forvejen. Vi har nogle vinge åbenbart. Gider jeg simpelthen fjerne os lige. Lad os se, hvad har vi her? En defensive midt. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Gå nu væk, altså. Jeg vil hellere have en venstre bak, sådan set. Ja, lad os tage den. Væk med den. Meldner. Nej, jeg skal ikke have Meldner på mit hold. Vi skal have John Terry. Jeg gider ikke se på Meldner. Jeg kan ikke få lov til at discard ham lidt, hvis man er heldig til. Og Mike Conn som højre bak. Næh. Det var faktisk heller... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil. Bjerne, no. Vi skal have en træner. Nu skal vi have. Hvad får vi at træne? Pellegrini. Hvad skal vi have? Vi skal have Villas Boas. Der er ikke noget, de skal tage.
Så kan vi se de bedste spillere. Aguero, Matic, Silva. Lad os se, det vi hold, eller det hold. Den vi har flest spillere i, det er så Barclays Premier League, så BBVA og Brasilien sammen med. Og de tre bedste, og så kan man se vores stats på de forskellige, hvad hedder det, områder, man siger sådan, jo. Jeg tænker, lad os prøve at fortsætte med det. Jeps, yes, yes, det er skide godt. Hvem skal spille mod? Hvem skal spille mod? Sanders FC. River Plate, men det er Barcelona, PSG, Inter. Ja, vi skal spille mod Borussia Mönchengladbach. Dortmund? Nej, City, nej, Chelsea. Vi skal spille mod Dortmund. Ja, Dortmund. Borussia Mönchengladbach hedder det. De kan få lov til at spille deres grønne trøje, bare for at være irriterende. Og det ser fint ud, jeg skal lige tjekke her. Hvad har vi her? Det er aften. Det er... Lad os lige prøve at tage dag i stedet for klart. Hvorfor skal det være på Santiago Bernabeu? Jeg vil have sne. Nå, skide godt. Lad os prøve at spille lort her. Avanceret dribling. Det er lige noget for Aguero det her. Så gør man bare lige sådan der. Kæmpe god dribling. Nå, lad os se ind og se kampen. It's an honor, isn't it, to be here. Jeg kan godt lide, at man kan lov til at sidde og indstille de her ting, hvis vi bliver meget rigtig, nu kan jeg sætte, hvordan man holder sig spil lige nu. Det kan jeg sætte, før vi egentlig overhovedet kunne kigge op. It has magic attached to it, and I have to say, I've been to all the big stadiums in Europe, in the world, and this is my favorite. It's magnificent. Philippe Lewis. Now you've got your chance to check on the lineup for the home team. Joe Hart starts in goal. Thiago Silva plays with Gerard Piqué in central defense. In attack, Sergio Aguero joins up front with Diego Costa. Den var ikke god, den er taklen. He's gonna stand for no nonsense with this team. Jeg håber, jeg gerne lykkes at få et rødt kort så hurtigt. Det var ikke gult. Den var lidt uden for kameraet, Strakkevits. Det var lige på grænsen af kameraet, så det ikke sikkert, vi så den ordentligt. Lad os lige prøve at se den igen. Den var sådan lidt uheldig. Det er ham, der træder på mig. Hvis der nogen skal gult, så er det sgu da ham. Lort dommer. Here's Sterling. Goes for goal! Oh, well saved! He's just reached Jesus it, the goalkeeper! Christ. Referee has pointed. Det er udmærket skud af Sterling med udefra. Hvis vi kan spille herud. Whoop, whoop, whoop. Oh, in goes the cross. Det er sådan nogle tank, det værste, jeg lige har. Jeg er ikke så glad for at have Raheem til at løbe der. Tak for det. It's a strong tackle right by the touchline. It's put the ball out for a throw. Det er bare det kæft med hjemme, og lige får styr på den. Det var så ikke lige derinde. Åh, det var et god tackle der. Det var det ikke. Trying to switch on the attacking power and shot on. Great stop. Det var skide godt det der. Det var en lortetegn. Hold kæft for at sætte jo hardt ind i den grimme lille trøje. Ja, trøje. En grimme lyserøde trøje der. Kunne ikke have fået på noget lidt knap så ulækkert. Jeg synes målen er meget bedre til at komme ud nu i FIFA, hvad hedder det, 16, end de var i 2015. What the fuck is this, Sissi? No direct threat to his goal this time. It's a real tussle between the two of them to try and get Alves, the ball. Alves, Alves, ref! Stop the game, pull the free kick. Det er sjovt nok det samme, som fik free spark. Så. Oh, yellow card, Alan. Til Johnson. Yeah, quite right. Fuck, han tilbændte ud. Lad os se, vi skal have en venstre bændte igen. Philippe Lewis. Hvorfor er det altid Philippe Lewis, der er her? Lad os prøve at se, hvad vi kan få ud af det her. Ambitious free kick. Det er for meget power måske. Almost paid off. Jeg skal lige prøve at give den pæl til den med, for at se, hvad jeg kan få ud af det. He did, and yeah, as you say, not too far away. Last in. Godt kom op det der. Now back to throw. Godt kæmpet, synes jeg. Kan vi markere lidt her? Ja, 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 vi skal hen og markere. Fernandinho. Able to make a good interception. Rafael. Well read by the defender. I'm for Satan, that's all right. Here's Sterling.
Very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort. Lars Stindl. Sige. Problemet lige nu med den formation, jeg har valgt her, er, at jeg kan normalt godt lide at spille meget bredt, kan man sige. Men det er en meget smal formation, kan man sige, så... Johnson. Kanani Xhaka. Jeg kan lide, det ser mere realistisk ud, end den måde, de sparker bolden på en 4-15, så jeg lige umiddelbart, når jeg lige sådan sidder og ser det. Det er derfor, men man kan selvfølgelig sige, godt nok spiller jeg bredt, eller vil jeg gerne spille bredt, men man kan så sige... Til gengæld så har jeg også, hvad hedder det, så har jeg også min, hvad hedder det, wing, eller wingbacks, som nu skal jeg lade noget, fullbacks ting, hvad nu skal det. Som så selv gør, at jeg kan gå det en smule mere bredt, som jeg gerne vil. Clearly offside, it's an easy decision. It's not as if there was a scoring opportunity, really. So you can't explain it away by him being a bit overexcited. Johnson. Kanani Xhaka. Comes up and they spread it out wide here. Chance God to get some God. Width into this attack. Let's see how long we come back. Lars Stindl. And here comes the counter-attack. Shot up! Taking the chance with the shot there. Jeg synes bare, at de lægger en bedre, en større kamp op, end hvad hedder det, Dortmund. En real pick, jo. Felipe Luis. Sterling! Good work by the goalkeeper. Raheem, coach, good on that. Patrick Herrmann. Yeah, myself don't make, try and make sliding with players at all there, Philip. Scott, come into the Alves. So push over, so push over. Push, push, push for Satan Alves. Well, they were okay, regular in European competition for a while. They played the Champions League final, European Cup as it was then. Against Liverpool in the late 1970s. Riff. They've just come under the shadow of Bayern Munich a bit, but they're not the only ones. Whenever I think of this club, I think of Bertie Vogts. He was one of their most famous old veteran servants, but I'd be hoping to produce a few more of God, his ilk. Godt, altså lige en albu i hovedet. Det kører det sgu. Sådan skal det være. Altså, sådan er han langt væk, kan vi se. It's a bad pass. He's given it straight to the opposition. Men også det der, man kan med de der, hvad skal man kalde det, touches, du kan lave til dig selv, så du trækker en bold langt, så du for eksempel løber uden om bolden, lige sådan, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså for eksempel ligesom, når man ser en winger løbe ud på kanten, interessant skud, og pause. Jamen, jeg har lige prøvet at vise det her efter pausen. Det jeg mener, det er, ja, nu er det dem, der starter med bolden, selvfølgelig dem, der starter. Kom nu. Here in the Bernabeu, we're underway in the second half. Kom bold, min bold. Mine. Could get the ball into the box now. They cope with it well defensively. Hvis han lige gider at bevæge sig hen efter bolden, men så for eksempel det, jeg kan gøre det, for eksempel det der. Hvis han lige gider at gøre det, jeg beder ham om. For eksempel det der, så lave et langt træk til sig selv. Sergio Aguero coming forward. There's the ball in. Så han faktisk kan løbe uden omkring wingen, uden at skal ligge og løbe med bolden og bruge tid på, eller kræfter, hvis man lige sådan, på at løbe med bolden. Raphael. Fordi, altså ja, enhver der er på at løbe med en bold, ved at de højst kan løbe hurtigere uden bolden, end kan med bolden. Dermich. Johnson.
Hold kæft, det går dårligt, man. Jeg synes, det er utroligt, som de spiller. Jeg synes, de spiller bedre, end River Plate gjorde. Kan Joe Hart lave nogle skills? Kan han finde nogle skills? Nej. Spark den bare væk. Raphael. Well, that's a good challenge between the two of them there. Riff? If he had a cap on, he could throw it on the ball. It's that simple for the goalkeeper. Sterling. Played into the middle. Aguero in the middle. And now the shot. Oh, great work by the keeper. It's a certain goal. And he's put it in goal, for the goal. Goal, goal, goal. Lidt heldig kan man sige, at hvad hedder det, jeg fik rebound der. Men det er også det, det er fedt, at keeperen ikke kan gribe nogen af de der bolde altid. Det er sådan, at nogen gjorde i FIFA 15, og ligegyldigt hvor hårdt du næsten skød, så var det bare, enten greb den, også på den fløj bolden bare helvede til. Der er sådan set lidt fedt, at de er lidt dårlige til at gribe den, sige sådan. Jeg tænker, at vi skal have et par subs. Skal vi have ind? Hvad skal vi have ind? Jeg tænker, Benteke, nej, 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 vi skal se, vi skal have en centerback ind. Otamendi, vi skal have John Terry ind. Der er ikke noget diskuterer. Det er Terry-tid. Vi skal have noget kame-agtigt ind. Vi skal bruge Firmino. Hvis jeg skulle lov til at vælge, jeps, det kunne jeg godt. Og så tænker jeg, at Costa han har spillet af helvede, så jeg vil have Benteke ind i stedet for. Så har jeg heller ikke lagt udkort lige her nu. Så det kan jeg lige slappe lidt af, men jeg kan ikke tænke så meget over, hvem jeg takler med. Og hvor hurtigt jeg går ind i alle kampene, kan man sige. Løb nu lige store, de der. Substitution time, and it's Borussia Mönchengladbach who are going to make the alteration. Run, you fat fool! Run, you fat fool! And the ball is back here with Borussia Mönchengladbach. And he's gone and won the ball with a very good tackle. Well, he saw the guy he could switch the play to and came up with the pass as well. Excellent. Stranstel, Granit Xhaka, great passage of passing play there. Patrick Herrmann, supporting player alongside, lost his man, and the cross is in. Great save! Den der måde de også hopper på der, den, man kan se den bare, de bare afventer bolden kommer hen til dem, det kan jeg også godt lide. Det kan jeg godt lide. Granit Xhaka, det kunne vi rigtig godt lide med. Som hvad hedder han? Hvad fanden hedder han? Jeg har lyst til at sige Ole Vedelsen, men jeg godt ved det ikke, han hedder. Hvad fanden hedder han? Ole Testo, eller hvad fanden hedder han? Som han siger, blinkende lygter. Xhaka går nu væk, din store del, altså. Jeg gider ikke se det, jeg prøver. Kan jeg se, hvis jeg har lyst til at skade Xhaka? Ja, jeg kan ikke se hans navn mere, så meget har han ødelagt mig. That tackle didn't hold him up, he's away still with the ball. And the cross comes in now. Okay, det he's kept the ball out of the penalty area. Også det er sådan, de er bedre til at blokere, de holder hænderne bag ryggen og sådan noget, så de prøver at undgå at lave dumme fejl. Selvfølgelig kan man sige, at i mange tilfælde er handball ikke aktiveret alligevel. Men det er stadig meget rart, de trods alt prøver at gøre en, jeg skal sige, en forsøg på ikke at fuck op. Run, Benteke, you big ass bitch. Run! No, no. Dumme Benteke. Granit Xhaka. Gerard, run! Go for it! Gonna cross it! And in comes the header. Der er valgt lige at lade bevidst trække Gerard bare for irriterende. Bare for at se, hvad det egentlig sker, når du trækker mod, for det er faktisk ikke prøvet endnu. Og skal lige over og fejre over ved kameraet herovre. Og det skal de alle sammen. Det var også meget fedt, det der. Vi ser det, der sker her, det er Joe Hart, han går ud, men han kaster sig ind faktisk ned, selvom der er blevet lavet retningsskift, så vi kan de ikke altid plejer at gøre over i FIFA. Det er FIFA 15. Og så kan vi se, at mit forsvar, de ligger så, jeg bad så, hvad hedder den ene af dem, jeg så ikke, hvem der var. Der stod hyggeligt sig inde i midten, om at lige trække sig lidt ud. Sergio Aguero. Good tackle. Andre Hahn. No.
Johnson. It's a passing game. Godt kastet der. Perfekt fucking timing. Hoping for the goal that would put them in the lead. Nej, nu skal vi lige tage os lidt sammen. Jeg vil lige godt vinde det her. Hvad fanden er det for en psykopatbold, det der, altså? Trying to get it wide. It's a good idea, but he couldn't find his supporting player. Ha! Bare løb tilbage. Granit Xhaka. Hold op med det høje bolde. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Der er sådan faktisk et perfekt eksempel på det der, at den kan være en god idé at rejse op igen. Fordi for eksempel, hvis man mistimer den, og han så stopper op og løber videre, eller whatever. And in goes the cross. Nej, hvad skal jeg? Riff! Hallo mand, han ødelagde min spiller. Det er fucking godt. Ej, jeg vil sige, det er heller ikke så godt et hold, som jeg egentlig godt kunne ønske mig det her. Ved at sige, og jeg er ikke så glad for den formation, kan jeg så også sige. Fordi ja, som jeg nævnte tidligere, jeg vil godt spille bredt, og det kan jeg slet ikke få lov til med den her formation her. Ikke ordentligt i hvert fald, jeg vil sige sådan. Yeah, it looks like the manager has made a little tweak at the back. And you can see what he's after. Really defensive outlook now from his side. Come on, ref. Felipe Luis. And here's the cross. Hvordan fanden kan du skyde så dårligt? Din store, kæmpe lortesidige spiller, altså. You had one job, and that was... Fuck, det er dårligt. Jeg begynder at lege lidt for meget, vil jeg tro. Okay, det skal jeg ikke gøre mere. Hold nu op med at stå og fejre dig, din store type. Det er bare fordi, jeg kunne være en lort, der kan finde noget skyde mod, altså. Jeg er kampspiller. Han var ikke en skide kampspiller. Han er ikke nærheden. Han er slet ikke bedste på mit hold. Hvad fanden sker der, mand? Bare fordi, han scorede. Det er fandme åndfærdigt, jeg synes. Tak fordi, du spillede draft. Selv tak fordi, jeg måtte. Nå, det var i hvert fald det for den her video. Så ja, vi ses i næste video.